Om lidt thriller om det perfekte bankrøveri, næsten. Clive Owen, Denzel Washington og Jodie Foster i Inside Man. Og senere thriller, hvor en døende mafiaboss sætter en høj pris for mordet på hans tidligere liv. Smoking Aces 2340. Programmet præsenteres af Danmarksautomaten.com. Danske spilleautomater på nettet. Programmet blev præsenteret af Viaplay.dk. TV, sport og film online. I For Lækker til Love følger vi Danmarks mest kredsende singler i jagten på kærligheden. Jeg er faktisk glad for alt ved mig selv. Modellen Christina og hendes date kommer på tynd is. Søren og Leo fester med 80 modeller. Jeg er næsten altid omgivet af piger i byen. Latinobøssen Gustav får en dårlig smag i munden. Hvad er det der, så du har fået? Laks eller hvad? Ja, laksen fik ham til det krydse. For Lækker til Love. Premiere tirsdag kl. 21 på TV3 Puls og på viaplay.dk. Hos købmanden i Hobro lader det til, at der ikke bare er kunder i butikken. Så bliver man rystet, ikke? Og i hjemmet sker der også mystiske ting. Og blandt andet for taget, hvor der er cirka 3 meter ned. Og nogen, der slukker lys, når vi er her. Nu har jeg set, at der stod derude og bløde på mig. Nu er musikken startet af sig selv. Ej, hvad foregår der? Er det sket før? Ej, det var sindssygt. Ånderne vender tilbage. Premiere onsdag kl. 21 på TV3 Puls og på Viaplay.dk. Har du også brug for hjælp fra Luksusfældens eksperter? 21.000. Hvad? Det er mange penge. Hold kæft, hvor er det dumt. Jeg har samlet set en gæld på 2,3 millioner. Det er håbløst. Så gå ind på tv3.dk/luksus og meld dig til programmet. Ej, hvor er det fedt. Fjerner jeg de her sivkort? Det var skønt. Nå, vil du ikke røre? Ja, fuldstændig. Ja, det er dejligt. Det er det altså. Ej, det er dejligt. Reglerne for, hvordan produkter ses i tv-programmer har ændret sig. For at du som seer skal vide, hvornår et program indeholder produktplacering, vil dette symbol dukke op på din skærm. Produktplacering betyder, at et firma har betalt for at få sit produkt vist i et tv-program. For mere information, gå ind på Ofcom.org UK Product Placement. Senere i aften thriller. Han var spiller og mafiabossens yndling, indtil han valgte at skifte side og vidne imod familien. Men du søger på $1 million for hans hoved, er der mange, der vil gøre forsøget. Se Smoking Aces 2340. Nu gys og action. God fornøjelse med Inside Man. Filmen præsenteres af Schwarzkopf Natural Anese. Velplejet hår med glansfulde og naturlige farvenuancer. Programmet præsenteres af Closan Fresh WC-Sticks. Closan Fresh WC-Sticks. Hygiejnisk i brug. Frisk duft. Programmet præsenteres i samarbejde med TDC Home Trio.